Her har du en magisk ønskestav, vidunderligt og kult. Brug den, så bliver du lykkelig. Bare reglerne bliver fuldt. Er der nogen fra Andalasia, der bare nøjes med at tale? Ikke hvis det kan undgås. Magien fra Andalasia, som rummes i denne ønskestav. Ja, ned magien fra Andalasia, her på dette grå og triste overdrev. Tænk bare på alt det sjov, hun skal have. Staven fra den tryller straks vores smil og latter. Men husk nu på, at den kan kun bruges af en sand andalasisk søn eller datter. Du er en sand andalasisk Er der spørgsmål, så kan rullen give jer svar. Skriftrullen? Ah. Man kan spørge skriftrullen om alt, og så dukker svarene op. Eller her til lands gætter jeg på, I bare læser dem.